efter en hel dag med regn, så ligesom det var en lille smule ophold. Men det regner selvfølgelig stadigvæk. Det er godt, der kommer lidt vand. Nu må vi se, hvordan fisken agerer. Jeg tænker, der er god basis for nymfen. Der er ikke sådan insekter på overfladen. Men må det ikke være det godt for lidt nymfefiskeri? Det skal i hvert fald prøves.